pizza. Og en fed pizza. Og chips. Og om lidt går vi over og køber noget Monster. Og det kommer vi tilbage lige om lidt. Eller, vi filmer stadig, men I ved, hvad jeg mener. Håber jeg. Så jeg kraften op. Pizza, pakker, perler. Hvor man vil blive. Jeg vil fuldstændig ret i det. Men hvad spiser på sofaen, mand? Okay. Jeg har en pikker med tal, og jeg sætter Peter op til salg. Nå, Peter, så ses vi her. Ja. Og står en negerkvinde derude, der gerne vil købe dig. Det er fucking klam pakke, men der kommer og siger, kom her, kom her. Kom her, mand. Jeg har den pizza med pepperoni til dig. Kan vi ikke sige, at vi skal den der i lige stykker? Nej, okay. Vi sidder og rører Skrillex. Og rød hører sig. Jeg har skunk i lommen. Har du klunker i lommen, eller hvad sagde du? Jeg har klunker i lommen. Og de krasser mig. Er de ret slimede? Ulækker. Fuck, han er bare fan. Siger du ikke? Jo, det var. Ja. Ja, så jeg det der. Skrillex for the fucking win. Ad på ulækker. Skal I høre noget tag på YouTube? Skriv noget kommentarer, hvis du skal. Den er faktisk på Bank to Rain. Og hvis der er nogen, der er fucking faggots, så jeg ikke ved, hvad det er. Ja, så er jeg bare nogle faggots. Altså, det kan jeg ikke gøre med det. Land party! Nå, jeg blev lige lidt bange der, hva'? Rolig nu! Jeg vil godt finde du. Ja. Jo. Hvem har altså? Lige stykker. Ja. Det er næsten bare på. Jeg kan altså ikke gå på, hvis der er nogen, der får med pepperoni og der ikke. Fuck, det er svært at skamme. Vi bruger en fast ord også sådan en. Fordi det var bare mig sjovere. Det går jeg gennem en pisse. Det er dejligt. Det er dejligt. Olli, tag det klamme ulækkere stykke. Mit lækre ansigt. Hallo, du ved godt, at den her video kan altså godt blive slettet, fordi man ser dit ansigt. Ej, for helvede, man. Det er svin. Det er jo bare tanden. Jamen, du ved godt, at YouTube kan altså ikke have, at sådan nogle klamme ansigt, der kommer på videoer. Rent faktisk, så bliver et kanal nogle gange slettet, fordi at man viser sådan nogle klamme ansigt. Det er jo Nå, er det mit, eller er det dit? det er det. Er det der min? Det er Det der.
Olli, for fanden! Jeg er nu! Skær den lidt her. Og der er mere pizza! Navlen. Jo, det er lidt til, at man kan se mit hoved. Det kan man godt. Oliver, du kan ikke se! I'm a good gentleman! Ja, der er sgu da ægte drikning på den her. Ja, meget mere. Oliver. Jeg kan faktisk også se, når jeg prøver bolden til. Hvad? Der er rigtig meget drejning på til forhold til den her derovre. Ja! Du kan ikke sådan noget, eller? Nej, det er... Nej, det lyder bedst. I'm so fucking sexy. Det er svært. Skal jeg med den her lort kniv? Så fanden har jeg også gang i. Ulla. Jeg kan ikke skære ordentligt. Det kunne jeg godt nok ikke finde ud af. Olli! Ja, den her. Pas på, ja. Olli, du skal have mig over her. Ja, lær! Jo. Nu ser jeg bare ud som om, at det er bare klam udlæg. Nej, jeg skal bare runde nu. Hvornår gør du det? Hvad? Hvornår gør du det? Jeg gjorde lidt der. Det er ikke noget, det er bare noget, jeg gør nogle gange. Nej, det er det i hvert fald ikke. Og husk nu lige, vi har det på video, okay? Ja, okay. Så det kommer nok lige tilbage til dig, hva'? Ja. Men den her, eller hvad? Ja. Yes! Al den her, jeg prøver nu grøn på. Eller fisse. Jeg er prik på. Hvad så? Jeg slik på, eller hvad? Jeg fylder med 8 minutter, hvad skulle du gøre? Ej, det er 10 minutter. Ja. Så la. Og så skal vi også over og købe en... Man skal gøre det bedste. Vi begynder at fylde igen, når vi er ude og købe monster. Oh my god. Ej, du er klam. Hvad? Han siger lige, oh my god. Det er for fucking ulækkert. Til alle jer. Prøv lige filmen, ikke? Til alle jer fucking drenge, der siger, oh my god, I er fucking gay og pussagtige. Ved du hvad, nu skal vi
ikke snakke mere om det. Nu skal vi egentlig bare sige farvel, fordi vi begynder at filme igen. Vi ses YouTube. Husk altid mig, Benny og Peter for de sejeste hele verden. Jeg er så klam i helvede.